organiseret, ikke? Men det er for også at bruge alt plads, som man har det. Er det levende maleri? Levende maleri. Levende maleri. Levende maleri. Levende maleri. Der kommer mennesker. Men det vil så gøre det kortere måske. Det vil være, hvad siger du, et fag? Der er mere levende maleri. Levende maleri. Levende maleri. Levende maleri. Levende maleri. Hvor lang var den? Den er 2 meter eller noget, ikke? Det er sjovt. Vi skal lige... der kom det. Ja, vi sidder her. 16 her. Ja. Flyvemaskiner! Hvor langt kommer den til ud? Flyvemaskiner! Nu skal du bare passe han her under. Hvad siger du? Kan vi godt have den der? Nå, jeg må da lægge den ud fra væggen. Ja, det er så om jeg har ikke hoved. Jeg er rigtig klog. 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 Det er en stor maskine, det der. Jeg er rigtig klog. Jeg er rigtig klog. Ja. Halløj. Så er det 2 stykker her. Du bliver godt sammen med dig. Mamma digge boo. Nej, de må ikke se det her. Det er sådan en kode, det er ikke sådan her. Det må nemlig ikke se noget. Maleri igen, og jeg tager maleri på. Så den kommer faktisk kun herud til. Det er jo ikke så tosset. Det er der lidt kompliceret på, måske for... Sådan her, ikke? Den der. Det tager også selvfølgelig en væsentlig del af båden. Og det er den der. Det Det er gammeldags. Det er F-16. Og nu går vi over i en F-16. Kom, vi går over i en F-16. Ja, det er her F-16. Karina FC. Karina F-16 her, ja. Det var vores råd, der var blevet ridset. Vi kan ikke se, I kan ikke se! Det var bedre. Nu kommer jeg til at skyde skærmen.